Så er vi klar og parat til bal. Vil du være sød og rykke dig sådan 90 grader den vej, så jeg kan gøre det samme herovre, så kom ind, og så er vi tæt på en anden lang. Kom så. Han taler for meget. Vi skal lige lidt tættere på. Hello friends, and welcome to my video. Hej venner, og rigtig mange velkommen til den her video på min kanal. Hvem er du? Hej, jeg hedder Barak Gandura. Det der skal ske i dag, det er, at mig og Barak, vi har fundet på en super, eller det har vi overhovedet ikke fundet på, fordi alle har lavet den, og det er cirka alle faktisk, der har lavet den. Det der skal ske i dag, det er, at vi skal lave en video, og den video, vi skal lave, det er Gætter YouTubers noget. Vi har begge to fundet 10 billeder på andre YouTubers Instagram, og derfra kan det både være mund, næse, øjne, eller læber, eller noget. Det kan være lige, hvad det skal være. Vi skal bare kunne gætte den YouTuber, det handler om, hvis det giver mening. Ellers så vil I fatte det undervejs. Yeah. Billederne, vi finder, kommer til at være her, sådan at I kan følge med derude og gætte med, hvis jeg har lyst til det. Ja. Åh, yeah. Oh, det er så træls. Jeg må gerne, når det er min video. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Ej, bra. Nej. Men prøv at se, du lægger også hele armen. Vi tager lige thumbnail, og der må jeg gerne sidde sådan her. Nej. Jo, på thumbnail. Hvorfor? Hvor vil du have alle YouTuberne til at være? Rundt om mig, så vi skal faktisk være. Ja, så vi skal være sådan her. Godt. Skal vi starte? Yes. Vi laver også en video på Barats kanal, så hvis I har lyst, så gå over på hans kanal og se, om videoen er kommet ud, og så subscribe til ham. Yes. Hvorfor sagde du det egentlig? Til hvad? Det der. Hvad for nu? Det er nu. Hvorfor sagde du det? Fordi det er jo ikke sikkert, at jeg laver en video, der kommer ud nu. Det er derfor, jeg siger, gå over og se, om den er kommet ud, din hest. Vil du slet ikke filme den? Jo, Nat, men jeg siger, der kommer to videoer ud, inden når du det kommer til at redigere ud, den der hurtigere. Godt. Det er lige meget jo. Det er for at holde kæft, og mens du snakker det, fordi jeg vidste det var. Skal vi komme i gang, søster? Jeg starter. Okay. Jeg er spændt. Jeg tror, jeg er god til det her. Du gætter det her med det samme. This is Peter. Ja. Ej, den var ellers god. Det var jeg god til. Sådan. Er du klar? Yes. Jeg ved, jeg ikke kommer til at gætte nogen af dem. Hold nu op, du kender mange. Troede hun. 3, 2, 1. Har jeg mødt personen? Ja. Er det et gammelt billede? Det ved man ikke. Har jeg mødt personen inden for den sidste måned? Det må du ikke. Der er ikke noget, der hedder mere hint. Jo. Nej. Okay, så det er en dreng? Det kunne godt være en dreng. Okay, jeg gætter bare. Mm. Godt gæt. Er det Anna Brian? Nej. Det var mit gæt, ja. Det var Astrid Olsen. Var det? Mm. Det er løgn. Nej. Next picture is... Næste billede er... Er det Mia Friis? Ja. Yeah. Jeg kunne kende hendes lille bitte tøj på hovedet. Ej, jeg er god til det. Jeg kan ikke lide dig. Hvorfor? Fordi du er god. I'm bad at this. Er du klar? Den her kan du godt gætte. Den er nem. 3, 2, 1. Morten. Ja, yeah, Morten. Mindste. Et point til Bora. Ja, tak. Næste person er... Værsgo. Jeg har gjort det svært, fordi jeg ved, du kender folk. Det er en himmel. Hvilken YouTuber har delt der på sin Instagram? Er det en, jeg følger? Ja. Er det Anders Theodor? Nej. Jackie? Nej. Jeg ved det ikke. Kig på regnbuen. Det var Cecilie Lægsvejer. Har hun delt det der? Ja. Har hun? Skal jeg vise dig det? Ja. Cecilie Lægge. No. Pænt billede. Den her er måske lidt svær for dig. Det vil sige, hvor du kommer ikke til at gætte den. Nej. Jeg hader at være hos jer, fordi prøv at se, så får jeg altid jeres hår. Det er dit eget hår. Så gider du lukke. Er det mit? Ja. Er du klar? Yes. Er det selve YouTuber, Ron? Yes. Det kommer aldrig til at gætte. Har I mødt personen? Ja. Gæt nu bare. Hvor fylder det mig? Er det mig? Ja! Nå, det er godt at møde dig, Barat. Det er kun fordi faken, jeg kunne se det. Ja, det er derfor, jeg gjorde sådan her. Jeg flækker. Hvordan fuck skal man gætte en person af et øre? Siger jeg, og skal vise dig noget helt flækket nu. Er det et øre, du skal vise mig? Nej. En halskæde? Nej. Okay, next person is... Du kommer til at gætte med det samme, så man tænker, what the fuck, er det screenshotet? Jeg dræber den, hvis jeg kan gøre det der. Er du klar? Mm. Billedet er det her. Det kan du ikke. Jo, du er dummere end pis, hvis du gætter det her, faktisk. Det kan kun være Jasmine, ikke? Yes, det er hendes bio. Nå, det vidste jeg faktisk ikke. Jeg vidste ikke, hvad mener du det? Ja, men jeg kan da kun regne det ud. Eller Mika kunne det også have været. Jeg er god. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Skal jeg gætte, hvem personen er? Du skal gætte YouTuberen. Er det YouTuberen det her? Mm. Er det Melissa Svendsen? Ja. Er det? Ja. Du er en bum, stikker ondt, skulle jeg. Jalla next. Jalla bye. Ja, der var man, synes jeg. Din tur. 3, 2, 1. Billedet. Det er sagt min, der er store fædre. Hvem af dem er det? Du skal gætte en YouTuber, og hvis det ikke er den, du gætter sådan rigtigt, som jeg synes, så er det ikke den jo. Er det Niklas Larsen? Nej. Er det en pige? Ja. Nå. Nå, det er nej, ja. Ja.
Har du mødt Naja? Ja. Har du? Mm. Men ikke sådan, hvor vi har været sådan, hej Naja. Tror du, Naja ved, hvem du er? Nej. Jeg tror faktisk, hun ser dine videoer. Nå! Jalla, next! Du fik forkert. Er du klar? 3, 2, 1. Er det en, jeg har mødt? Mm. Det er ikke Sofie Helvig. Du må gætte, eller du må lade være. Hvorfor troede jeg, det var hende? Du er irriterende. Er det Sofie Helvig? Ja. Var det? Ja. Jeg tænkte, at hende skal du kunne kende. Selvfølgelig, Sofie. Fuck, hun er flot egentlig. Jeg har gjort det her til en trippelsvær, okay? Jeg skal vise dig en person nu. For den her person skal blive en YouTuber. Ud fra den der person? Ja, men det er faktisk nemt. Okay, så kom med. Værsgo. 3, 2, 1, hun har svaret nu. Hvem fanden er det der? Hvorfor lyver du? Hvorfor lyver du? Tag dig sammen. Ikke alt det der pis nu. Ja, det her er Katrine Absalonsen. Jeg skal ikke kommentere noget overhovedet. Hvem er det? Er jeg så dårlig? Ja. Yeah. Er det her Caroline Lykke? Hvem? Ja, nej. Kender jeg den her? Ja. Den her person? Ja. Jeg aner ikke, hvem den er. Altså, som i ingen idé. Franziska. Nå, er det hende? Ja. Så er det Katrine Fisker, jeg skulle gætte. Yes. Bare vis et billede af Katrine Fiskers veninde. Bare lige, hvis man ikke var med. Ja, der er Natasja. Tasja, kom til Tasja. Er du klar? Ja. Nej. Det, ved du, hvorfor du begynder at gøre sådan her? Jeg ikke gør sådan noget fucked up ned, så du gør det svært til mig nu. Det her, det er jo ikke en person, jeg har mødt før. Gæt nu. Gæt nu. Det er dig, ikke? Jeg gætter den. Voilà, shit, jeg er sindssyg. Er du klar til den der min? Ja. Yeah. Mads Gottlieb. Yes. Hvad, har du studeret hans pande, eller? Har du bare så hvert billede, så lige gå ind på hans pande for at se, at det var ham, eller hvad? Okay, er du klar? Og der er ingen spørgsmål til den her. Nu. Oscar Hole. Ja? Hvor vidste du det fra? Det kan jeg da se. De ligner da hinanden. Nej, jeg er godt til forskel på den, tror jeg. Nå, sej. Bare han er sej i dag. Next. Kom nu. Hvem er det? Tænk på det. Gæt. Her, du må kigge på billedet og sige det. Tænk på det helt ind i hjernen. Cecilia, det er mange. Nå, hvem er det? Melissa Benz. Ja. Yeah. Ej, godt lander lidt. 3, 2, 1. Anna Brian. Ej, hvordan kunne du se det så nemt? Og en af næsen. Nå. Ja, det er faktisk rigtigt. Hun ligner sig selv. Det er hende. Ja, sindssygt. Ærlig snak. Men vi er også gode, fordi vi har ikke taget så nogen, du ved, nemme nogen for os. Nej, rigtigt. Som vi har mødt et par gange. Den her, den tror jeg er nem, fordi selv mig, der ikke rigtig kender personen ordentligt, vil sige, at det personen er det her billede. Okay. Katrine Trinkjær. Yes. Christine Trinkjær. Christine Trinkjær. Jeg kan ikke sige hendes navn. Jeg synes, det er svært at sige hendes navn. Der var jeg god. Ja. Fordi jeg ved, hun går med sådan nogen. Jamen, det er det. Og jeg vil ønske, jeg kunne. Next! Okay, er du klar? Yes. Jackie King. Hvordan kunne du se det? Fordi jeg kan huske, at det var, jeg kom og hentede mig hjemmefra, så jeg kan huske, at jeg så det der på hendes bil. Jeg vil have hendes bil. Du vil bare gerne have en bil. Om det var den, der kører lige derude nu. Er du klar? Den er rigtig nem. Mathilde Wagner. Jeg kan kende det der billede. Last. Hvis jeg får rigtigt, nu så er jeg vundet. Flot bare. Yalla. Jeg er blevet sulten. Kan du komme videre? Ja, er du klar? Bare han har skulle lige taget en lur midt i det hele. Kom nu. Okay, sidste tilbage var bare mulighed for at vinde showet. Og der ligger faktisk flere navne bag den her. Det kan du ikke sige. Jo, det kan jeg. Okay, gutterne. Nej, jeg har ikke engang vist dig noget endnu. 3, 2, 1. Skal jeg sige så mange YouTuber, jeg kender derfra? Det er jo nemt. Okay. Vi har Luke Loft. Mathilde Wagner. Det var dem faktisk, jeg kunne. Nå, men det gælder ikke. Hvorfor? Du skulle sige en mere. Det ved jeg sgu. Det skal slet ikke være, det ved alle. Jamen, jeg har sagt to navne, det er nok. Natasha, jeg får ondt. Træn i fitness så hårdt, end når du gør det her. Jeg vandt. Tak. Bare har vundet det her game, åbenbart. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Tillykke, Bara, du har en medalje. Taber tænkte, det var, jeg må slå hende lige der. Angst. Det var jo bare lige der, jeg skulle slå dig. Stop så, Bara. Jeg gider ikke have dig med mere i min video. Jeg vil gerne sige til alle sammen, tusind tak, fordi at jeg var god til det her, og at... Tusind tak, fordi at jeg vandt. Så bare kan du det var rigtig god, og jeg er stolt af dig. Nå, tusind tak, fordi jeg har set med i den her video. Det var rigtig hyggeligt, ikke? Jo. Så husk, at vi måske laver en video på Baras kanal, så hop derover og se hans, hvis den er ude. Og hvis ikke, så bare gå derover og hygge med hans andre videoer. Thank you. Og så vil vi sige tak, fordi I så med, og husk at smide et like, hvis I kunne lide den. Hvis I har set med hertil, så gå ned og skriv, hvilken en af de YouTubers, vi har nævnt, I bedst kan lide. Det håber jeg, hygger med, og så ses vi bare igen i min næste video. Hej. Men du skal lige helt ind på det. Vil du gøre det med mig? Nå. Hej. Yalla. Bye.
Yalla, bye.